Kom. Du skal vente. Du skal sige noget først. Hvad skal jeg sige? Hvordan har du det? Jeg har det ærligt pissegodt. Jeg har det så okay. Jeg synes jo, jeg er jo halvforelsket i alle, der er med i konkurrencen. Så det der med at have det der konkurrencegen, det er også lidt svært. At jeg sådan, der er nogen, der... Jeg synes sgu, det er fair. Det er fint. Jeg synes, at vores sidste dans var den dejligste dans, vi har haft. Det synes jeg også. Og det var yndefuldt, og det var dejligt at stå derude. Jeg kunne godt have tænkt mig, at vi fik lov til at danse noget hvad hedder det? Cha-cha-cha og faktisk godt samba. Det er som alle de andre har fået lov til at danse. Latin-danse. Hvis nu I kigger på det, så fordelingen, så alle dem, der er på vores hold, de er røget ud stille og roligt, fordi at TV2 har besluttet sig for, at man skal danse standarddans på den ene side, men ikke på den anden side. Hold kæft, mand. Nå, men det har været sjovt. Det har været skidefedt, det har det. Og jeg har lært noget om standarddans. Jeg kunne bare godt have tænkt mig, at vi fik lov til at give den gas i nogle flere latindanse. Fordi det ligger jo til mig. Det kan man se på min farve, på min numse. På det ikke. Men altså, Ronny og jeg, vi danser alligevel. Selvom vi er med. Vi får lov til at bare lige en gang imellem. Ja. Ikke på det her niveau. Ikke så mange timer hver dag. I'm sorry, men jeg kan ikke. Og jeg skal på ferie om lidt med min søn. God tur. Hvad kommer du til at savne? Hvad kommer til at savne? Det ved jeg sgu ikke, fordi at, jeg sidder jo stadig her. Hvad kommer til at savne? Jeg kommer til at savne Ronny. Jeg kommer til at savne, at vi indtager noget ny læring dansemæssigt. Men det er ikke en savn, det er en mangel på, at vi skulle have haft nogle latindanse. Det gad jeg rigtig godt at have lært. Det var faktisk der tænkte jeg, jeg gad godt at være med for at lære de der danse, og så har jeg bare fået alle de der andre danse, som ikke er så sjovt. Hvad kommer du ikke til at savne? Det kommer ikke til at savne. Generalprøven. Det tager så fucking lang tid, altså. Undskyld, mit sprog. Men det har været en fest, altså. Jeg kan jo ikke sidde her og sige alt muligt dårligt, fordi der er ikke noget dårligt at sige. Det har været sjovt. Ja. Det har været mega sjovt. Ja, det har. Det har det virkelig. Så det er faktisk glæden, der står tilbage lige nu? Det er glæden, fordi jeg har det altid sådan, at man skal kigge tilbage på, hvad man har fået ud af det, og det sjov, man har haft, i stedet for sådan, vi fik ikke lov til at være med. Jeg vidste det godt. Jeg sagde det til Ronny, vi rører ud i dag. Det er altid en standarddans, der rører ud. Det er en vals. Kig tilbage i kartoteket på Vild med Dans, så det er det, der er. Så det er ikke nogen surprise. For fanden, mand. Vi skulle have givet den gas med en samba. Så havde det set anderledes ud. I bet you so. Men det var fedt. Det var det sgu. Tak for den her gang. Det har været fantastisk at få lov til at danse for jer. For os. Ja, det var dejligt. Tilbage til normal hverdag. Ja. Fra snart. Ja.